Jeg er Ellen Trane Nørby. Jeg genopstiller til Folketinget for Venstre. Danmark er et skønt land, men vi har også udfordringer. Høje skatter, overimplementering og bureaukrati hæmmer væksten. Hjulene drejer igen rundt i byerne, men mange områder i Danmark er koblet af. Sammenhængskraften er udfordret, og for mange danskere kan det ikke betale sig at arbejde. Vi skal investere i tryghed, i trygge rammer for vores børn og ældre. Velfærd kommer ikke af sig selv, men ved at vi skaber flere arbejdspladser og får flere i arbejde. Syd- og Sønderjylland er en skøn del af Danmark. Vi skal styrke vores infrastruktur, så vi hurtigt kan komme ud i verden, og så vi hurtigt kan komme hjem igen. Politik handler ikke om spin og spektakel. Det handler om ansvar, og om frihed for os alle, og omsorg for dem, der ikke kan klare sig selv. Jeg er Ellen Trane Nørby. Giv fremtiden en stemme.